What's up YouTube? I dag vil jeg starte en, hvad hedder det nu? En episode af singleplayer. Jeg har den allerede. Skal jeg huske. Nå, men lad os gå i gang. Men det er bare en episode. Det er episode 1 af singleplayer. Vi skal ikke forvente det store. Men det kommer til at blive sjovt. Så lad os komme i gang. Og der kommer nok til at være nogle gæster med nogle gange. Så kommer der til at være sådan nogle gæster. Måske. Og jeg har skiftet skin. Jeg har fået nyt skin. Nå, men jeg håber I vil like denne video, fordi det er min anden video på YouTube. Men der kommer mange flere episoder, siger jeg bare. Bare lige så ikke så jeg bare sidder sådan, nu opdager han ikke mere. Også det gerne. Der sprang en creeper. For søren er det gjort. Nå. Vi tager lige sådan en start her. Jeg tænker, at jeg vender tilbage, når jeg sådan har skaffet nogle ressourcer og sådan noget. Eller hvis jeg støder på noget, ikke? Så vender jeg tilbage, når jeg er blevet lidt bedre. For at blive sådan en kedelig start, hvor vi skal starte op. Hvad så YouTube? Nu er jeg tilbage. Nu har den lidt diverse ting. Men det første jeg skal have, det er at fundet noget mad. Så har jeg ikke så meget. Jeg har lidt. Nu skal vi faktisk bare op. Så vil jeg være glad. Der. Og så skal vi ud og dræbe nogle køer og sådan nogle kaniner og sådan noget. Mad. Nå. Vi skal se at få lavet os et hus og sådan noget lidt, måske. Vi skal også have noget træ og sådan noget. Det første vi kan gøre er at lave sådan nogle ovne. Så har jeg ikke mere. Den her. Nu spiser vi rå. Vi spiser en helt rå. Ja, det vi gør. Så har vi også noget iron. Og lidt træ her. Vi laver sådan et lille bitte hus her.
lille bit skideskud. Så jeg tænkte nok. Fail. Bare kom. Oh shit. Ah! Alarm! Slå alarm! Skills. Nu må jeg dø. Jeg har lige skaffet alle tingene. Det går ondt. Det går ondt. Nu går I væk. Det var heldigt. Jeg har skrevet, at der kan være nogen Victor. Og det vil ikke være så heldigt. Så er det lige præcis ikke nok. Nå, vi gider ikke lov til at. Nu må bare lige lave en dør eller noget. Jeg bliver ud af det her. Jeg gør jo heller ikke noget. Nu kan jeg også se igen. Der var vi tæt på at dø. Allerede ret meget jern. Hvad skal man lave? Hvad når man laver en der? Så har jeg mistet. Wow. Klogt. Vi kan lige lave det. Den kan vi ikke der. Kan vi gøre sådan der. Der. Og den sidste pind, den gemmer vi. Nå. Vi kan også lave nogle rustning. Kan vi faktisk gøre. Og en hjelm. Så det er lavet. Vi henter til overs. Sådan der. Nu har jeg fyldt jerngear. Her bliver vi indtil det bliver morgen. Vi kan lige få noget tag. Bare for hyggens skyld. Sådan der. Sådan tag. Men det gør vel ikke noget. Og jeg glemte at sætte ur til lige meget. Nå. Ja, jeg tror vi må nødt til snart at tage chancen. Det ved jeg i morgen igen. Nej, nu gik det igen. Heldigvis har jeg nogle fakta. Jeg tror, jeg begynder at flytte. Alt det her træ. Nu skal vi på. Det er bare ikke hvordan. Og meget hurtigere bare henvejs. Vi kan i hvert fald tage taget. Så sker der ikke noget. Det sker der ikke noget ved. Hvad vi gør, så kan vi måske lige lave den her. Så
sagt. Ja, det har jeg sagt. Mener jeg i hvert fald. Nu kan vi i hvert fald have det sådan her. Så skal jeg ikke noget. De kan slå os, men vi står her, så skal de ikke slå os. Nu skal de bare krosse ned. Nu har vi lavet en lille vej. Flygtningsvej. Så der kommer til at ske noget. Da. Nå. Jeg tænker også, at jeg vil spille nogle andre spil måske snart. Starter jeg måske lidt på CSGO eller sådan noget. Diverse. Måske lidt Frost. Bare skriv i kommentarer, hvad for nogle spil I synes, jeg skal spille. Så vil jeg blive glad. Det sang ud. Nå, men jeg tænker at stoppe snart, fordi at... Altså... det gør ondt. Nå. Jeg tænker, at vi lige går ud og finder nogle ressourcer, så bliver det slut for i dag. Vi laver sikkert lidt mere i dag i aften eller noget, men ellers så er det slut lige nu. Skal vi tage chancen at gå ud og hugge noget træ? Der er solopgang der. Så må vi pakke det sidste nu. Jeg kommer nok til at spille noget CSGO i dag, tror jeg, i aften. Men det bliver nok kun lagt til en morgen. Det er sådan noget. Jeg tænker, vi vil slutte af. Vi skal bare lige et sted hen, hvor der kan ske noget. Over lidt lille hus her. What? Der er sådan noget, der står inde i der. Så må vi lave et lille hus her. Ja. Farvel folkens for den her gang. Det var Ekspedition 1. Hej.